Så har vi spørgsmål fra Ravers United, som spørger, vil I godt være kendte, og hvorfor? Selvfølgelig vil vi gerne være kendte, det vil alle jo. Og vi tror også, der er en lille chance for, at vi bliver kendte her i Danmark. Hvis nu, at vi bliver ved med at lave vores videoer og bare... Ja, bliver ved med kæmper. Det. Ja, bliver ved med det, vi laver, ligesom vi har gjort indtil nu. Så nu er vi blevet partner, jo, så der er... Og det er sket på 4 år. Ja, men der er et lille håb for, at det kan ske, for nu er vi partner. Nu kan vi forhåbentlig blive lidt mere anerkendt, hvis I bliver ved med at give os views og bliver med at give os subscribers. Og kommentarer. Og selvfølgelig også kommentarer. Favorites. Så er der måske, en chance for, at vi kan godt kunne slå igennem og blive nogle kendte YouTuber i Danmark. Ja. Yeah. Vi håber, du har svaret nok på dit spørgsmål. Hvis du har andre spørgsmål, så læg dem i en kommentar nedenunder. Og ses vi i næste episode.